Og nu for helvede. Noget galt i Danmark, dybe møller, man er helt af helvede til. Dansk fodbold er gået ud af kongekurs, ja de er. Bøsserne løbeskuldet, hvad er det dog for noget lort? Du er dansk fodbold kommet, vi har lige problemer for fremtiden. Alle de der dommer, der har været i Superligaen, har holdt det hånden over Pondy, ja. Det kan man jo bare se, hvordan de får alle de der straffespark hele tiden, ja. Fuck, nu er det hele op i hele. Nu går det hele op og ned, og det hele op og ned. Det der skide lorte var at kamera har været lort. Ja, yeah. For er noget galt i Danmark, dybe møller, man er helt af helvede til. Dansk fodbold er gået ud af for konkurs, ja de er. Det var bøsserne, der vandt Superligaen i år. Så er der noget lort, det må man da bare tage som et sort. Det var da ikke særlig godt. Nej, det var det fandme nej. Det var det ikke nej. Nu er det hele CVV. Vi kan vi lige have lort og skide af hvert. For de er ikke stærke nok til at spille i Champions League. Nu skal de fandme stoppe, siger ja. Men nu er det for sent, for de har vundet guldet Superligaen. Hvad så er jo noget galt i Danmark, dybe møller, man er helt af helvede til. Sådan dommerne har dømt i Superligaen i år er totalt sygt. De har fået fucking meget dommerhjælp der, og det har de, ja. Bøsserne fik guldet, hvad fanden er det for noget lort, ja. Der er noget galt i Danmark, dybe møller, man er helt af helvede til. Dansk fodbold er gået langt ned ad bakke, ja det er det, ja. Bøsserne de vandt kraftigt og satte ned med guldet. For det var da det værste lort, der kunne ske i dansk fodbold. Ja, det var. Hvad er det så? Hvad er det værste, der skete i dansk fodbold, ja?